Goddag, mit navn er Susanne. Jeg er maler hos Hoffmann S. Kaiser. Jeg har 10 års erfaring og svendebrev. Min kollega Hassan har også 10 års erfaring. Min chef har over 27 års erfaring inden for malerfaget. Vi laver alt inden for malerfaget. Lofter, vægge, spartler, sætter tapet op. Alt. Og vi gør det til I er tilfredse. Vi går ikke før I er tilfredse. Så kontakt os, hvis I er interesseret. Vi kommer alle sammen og giver en hånd med. Både mig, Hassan og vores chef. Han kommer også og laver noget. Så hvis I vil have et super tilbud inden for alt, hvad der skal males, jamen så kontakt os. Så ser vi på det og kommer glade alle sammen. Så Hoffmann S. Kaiser, hvis I skal have lavet noget, der skal se skide godt ud. God dag.